Jamen, så står vi ude for vores hotel. Oppe på tredje etage der, det er der, vi bor. Og der er en masse, der tør for i dag. Lige derinde, jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig se, om jeg rammer det, men det er i hvert fald der, vi bor. Men ellers så står der cykler og tøj ude på terrasserne. Men det er alle de værelser, vi har okkuperet. Vi er omkring 20 mennesker eller 21 stykker. I see you. Det er så udsigten ud over vores hotel. Ude i baggrunden der er bjergene. Der er langt ud til dem, altså. Vi skal køre omkring 15 km for at komme ud af byen. Jeg tror, der er omkring 30 km ud til bjergkæden der. Jamen, sådan ser det ud her. Vi har købt vores tøjsnor, så vi kan tørre vores tøj lidt. Det er dejligt. Få det vasket. Det bliver lidt surt. Ja, men det er så vores værelse. Det er bestemt ikke noget særligt, men det er jo godt nok. Det skal jo ikke være så meget luksus, der har man ikke behov for. Der er i fjernsyn, men det virker bare ikke. Ja, men her har vi badeværelset med bidet. Og badekar. Det er faktisk meget dejligt. Bruger det jo ikke sådan til at fylde op med vand, men det er meget rart at stå op i skyld sig og til at vaske tøj. Det er med søde ved bassinet. Det er selvfølgelig om aftenen, så der er ikke så mange mennesker, eller slet ikke nogen. Men jeg har ikke fået filmet så meget. Så nu må jeg lige hellere tage mig sammen. Men det herude vi lægger en times tid eller en halv time efter vi er kommet hjem på cykling. Det var der jo noget mere sol på. Nu skal vi så ind og spise. Skal vi lære det sidste med her, så vi kan huske, hvad vi har fået at spise. Så er der kødanse.
Smuk filmer det her. Filmer de andre også? Nej, men det gør jeg også. Det er faktisk dem, jeg filmer. Nu kan jeg se, at John han skal op og lidt spise ja. Ekstra portion. Nexo TV. Hej. Det vil lige hilse. Står den på det samme igen, som den plejer at gøre. Og Jacob. Det står ikke godt jo. I skygge. Det ser ud som om jeg får årlig hat på. Det er der en der surfer ind over nu. Mira, verás. Va, guarda, come è che fa, eh?